Halløjsa, og velkommen til Hamster Simulator, hvor jeg ikke er sammen med Magnus i dag. Nej. Ha! Magnus? Magnus, han er faktisk ude og handle med hans mor, fordi han skal holde noget Harry Potter-fest med klassen, så han er ude og finde noget peruk og skæg, og jeg ved ikke hvad. Jeg glæder mig rigtig meget til at se ham. Jeg skal nok tage nogle billeder og smide på min Instagram-profil, sådan så dem af jer, der følger med der, I kan se, hvordan han ser ud, når han skal til Harry Potter-fest. Men jeg har inviteret en anden med. Jeg har inviteret Wolf.dk123, som er min moderator. Han er med. Hej, Wolf. Hej. Og vi er nogle hamster. Vi skal spille det her spil. Og jeg vil lige sige, inden vi går i gang. Det er sådan, så Wolf.dk123, han har været super awesome fyr og hjulpet mig med at sætte en Discord-server op. Så jeg har fået Discord, og der er et link i beskrivelsen til min Discord-server. Og hvis det er, at du sidder og tænker, åh, det kunne være mega nice, måske engang at være med i en af Sviks videoer, så hop ind på den Discord-server, fordi nogle gange, når jeg optager, så vil jeg gå ind, og så vil jeg spørge, om der er nogen, der vil være med. Det kræver selvfølgelig, at du har et headset og en mikrofon, eller du kan snakke med mig, fordi ellers så bliver det en kedelig video. Og så har jeg tænkt mig at lave nogle videoer, ikke alle mine videoer, men nogle videoer har jeg tænkt mig at lave sammen med nogen af jer. Yes! For det synes jeg kunne være mega awesome, og det er Discord bare super godt til, for så behøver vi ikke være venner på Skype og alt muligt andet, eller bruge Teamspeak eller sådan noget. Så det er super nice. Det er faktisk rigtig fedt. Jeg synes, det er mega fedt, det du har lavet inde på den Discord-server, Wolf. Jeg synes virkelig, jeg er sindssygt glad for det. Skype, det er bare sådan, det ødelægger ens lyd og alt det der. Ja, det er den ene ting. Den anden ting er også, at hvis jeg skulle have alle mulige venner på Skype, så havde jeg jo tusindvis af venner. Jeg sad faktisk og kiggede, fordi der er folk, der bliver ved med at spørge, om de ikke kan være venner på Roblox. Og jeg siger jo nej hver gang. Og jeg har 126 venner nu, for du er blevet min ven i dag. Men der er 1029, der gerne vil være venner med mig. 1029, man kan kun have 200. Det er jo fuldstændig sindssygt, og jeg vil rigtig gerne være venner med alle sammen venner. Men det kan man ikke, man kan kun have 200. Og så er det, som jeg siger, hvem er det, der så ikke skal være mine venner? Så derfor er der ingen, der bliver mine venner. Medmindre man skal optage med mig, så får man lov til at blive venner med mig. Så det er også en måde at blive ven med mig. Det er at være med ind på Discord-serveren og være med ind i optagelse. Nå, snik snak nu. Nu skal vi ikke snakke mere. Nu skal vi i gang. Det var Stjerne Lykke Lysgaard, der foreslog, at vi skulle spille enten Ant Simulator, eller Dog Simulator, eller Hamster Simulator. Og jeg tænkte, jeg vil gerne prøve at være en hamster. Det er nok ikke det mest populære spil på Roblox. Og jeg ved så ikke, hvorfor. Det er også lidt mærkeligt. Det er lidt bug, tror jeg. Og jeg har brugt Roblox på. Jeg har brugt penge på at blive til en panda. Købte du den panda? Jeg købte panda. Ja. Nu smutter jeg for dig, Svik. Smutter du? Hvor kom du ud af? Hvor kom du ud af? Nu er jeg helt blå. Døren. Der er Kung Fu Panda. Hvor kom, er der en dør? Nå, der! Ja. Svik, hvor er du dum, mand. Du skal hoppe. Prøv at se, der er Kung Fu Panda. Hvor er der Kung Fu Panda? Herhen. Herhenne, siger du bare. Er det dig, der står og kigger ud? Der er et hoved. Der er et hamsterhoved. Jeg synes, det er lidt uhyggeligt, det her spil her. Jeg står og hopper. Okay, jeg kan ikke se det. Er du hoppet ned? Jeg er hoppet ned på gulvtæppet. Jeg løber rundt ned ved den der bilbane. Nå, der er du. Der ligger sådan en Kung Fu Panda DVD deroppe. Hvor? Og der røg noget ned på gulvet. Var det Kung Fu Panda, der røg ned på gulvet? Ja, det var Kung Fu Panda. Prøv at se her. Det er virkelig... Wolf, kom herover. Det er mega... Det ser mega uhyggeligt ud. Der er et hamsterhoved her. Stakkels hamster, den er fanget. Ej, det er et mærkeligt spil her. Jeg ved ikke rigtig, hvad det går ud på andet, end at hvis det er missioner. Men der står noget med missioner. Hvad kan man... Hvis man det sender, man får penge det sender, på... Hvor med? For at spille. Man skal bare løbe rundt. Hvor nice. Jeg elsker, når jeg egentlig ikke skal tænke mig om at bare kan spille. Sådan der. Wow, jeg er oppe i banen. Wolf. Okay, det er måske lidt farligt. Men jeg er en awesome panda-hamster. Tænk, hvis man kunne køre en tur på bilen her. Kan du gøre et eller andet, så bilen kører ned af? Fordi det tror jeg vil kilde rimelig meget i min mave. Kan man gøre noget? Kan man sætte den i gang? Det kunne være mega fedt, hvis man kunne det. Det kunne da være sejt. Wolf. Hvad? Wolf, er det her dit værelse? I virkeligheden? Nej. Det ligner... Jeg tror, det er dit værelse. Det er det ikke. Wolf, du skal rydde op på dit værelse. Der ligger sure sokker nede på gulvet og pizzastykker. Ej, du er med... Det er jeg ikke lyst til. Ved du hvad? Det er ikke dit værelse. Det ligner Magnus' værelse. Bortset fra, at han plejer at sure underhyler. Han har sure underhyler liggende på gulvet. Han er simpelthen forfærdeligt dårlig. Prøv at komme hen. Hvad er det for en reol, der bare huller i? Det er en god hamsterreol.
Ej, der er også sure, der lugter helt vildt dårligt herinde, altså. Ja. Fy for den led, jeg skal ud herfra. Vi kan flytte bogen. Ja, det gør du bare. Vi kan også dø derinde af sure sokker og stank. Kom med, vi skal ud i køkkenet og se, om der er en snack. Fordi ja, sådan en hamster-ting her bliver altså rimelig snacksulten hurtigt. Kom med. Er du med? Er du med på farlig mission? Ja, hvad ved dig? Der er noget med, at man kan også spille kat. Jeg vil lige sige, at jeg tror ikke, ja. din var gratis, ikke også? Din hamster. Eller betalte du Robux for den også? Nej, det gør jeg ikke. Nej, jeg betalte Robux for min, og man kan spille som kat også. Så ved jeg ikke, om man spiser hamsterne. Så det kan godt være, at vi skal være lidt på vagt. Hvis der kommer en kat, så offrer du dig lige for mig, ikke? Nej. Okay, det tror jeg lettet. Jeg synes, Wolf, du skal hoppe op og tage dig et lille bad heroppe i badekar, fordi du lugter meget af sure sokker. Pas nu på, at du ikke ryger ned i... nej, i kloakken, skulle jeg til at sige. Og der er penge derovre. Jeg tror, man kan samle de der penge ind. Kan man det? Ej, du fik den, mand. Ej, jeg skulle aldrig have sagt. Total pengestiler der. Lootstiler, Wolf. Du skal skifte den ikke nu til lootstiler. Der er den der hamsterball. Nå ja, det var der faktisk også. Nå, men nu vi løber videre. Vi skal se det her hus her. Vi skal lige se. Godt nok langsomt til at løbe som sådan en lille hamster. Ja, du er ikke i god form, kan jeg sige. Det er sådan et meget lille... Det er et meget lille hamster i forhold til størrelsen af tingene, vil jeg sige. Nå, jeg tror faktisk, det passer meget godt. Ikke fordi jeg er specielt hamster-ekspert. Se, herinde er der heller ikke rydder op. Hvad er det for nogle mennesker, der bor i det her hus, der er totalt snavset? Der er ingen, der rydder op. Boss Baby, har du set Boss Baby? Der er meget støv herinde. Har du set Boss Baby? Har du ikke? Den er faktisk ret sjov. Den har jeg set. Jeg tror faktisk, vi har den. Prøv at se. DVD'en, den ligger også bare der, altså. Men hvem bruger én DVD i dag? Sodavand. Ja, det er noget værre noget. Det er noget værre grisebasser. Jeg tror, vi kan kravle op af den her ledning herhenne. Nå, skal vi prøve det? Nu skal du ikke gå op og sjæle alt det gode loot. Jeg tror, man kan købe noget for de her penge, kan man ikke? Jeg skal lige se en gang. Så kan man hvad? Hvad der? Coins. Og man kan købe skateboard og alt muligt. Jeg skal Gravity Coil, og man kan købe... Nå, det koster Roblox. Man kan købe en flyvemaskine. Man kan købe en flyvemaskine. Hvad skal en hamster bruge en flyvemaskine til? Kan du forklare mig det, Wolf? Okay. Åh, det var ikke så svært at komme op der. Jeg tænkte lige, det her, det kræver... Der fik jeg lige lidt flere penge. Nej! Ej, du tog det. Du er en lootstealer, mand. Tag alle pengene, før du nok kom op. Det var simpelthen... Altså, det var en mega kæmpe mistake, at jeg lige... inviterer dig med til det her spil her, fordi du stjæler alle mine penge. Ej, men jeg har det kommer bare... Kommer efter dig. Ja, du... jeg har set, der er penge lige fremme. Jeg skal over have de der penge der. Dem skal du ikke have. Skal jeg? Jeg løber hurtigt. Jeg løber alt, hvad jeg kan. Okay. Kan man løbe? Jeg løber... Ja, det kan jeg. Panda hamster. Nej, det kan ikke. Okay, skal man... Au! nej. Rip mig. Der er ild i ham her hernede. Er der ild? Nå, han har set. Ja, der er ild i ham. Er der nogen, der er ild i? Nå, grillede hamster. Okay, jeg er nede på stuegulvet. Nå, det er der også. Grillede hamster. Ej. Hvad er det? Jeg tror ikke, det er sådan, man kan købe. Det er det nok også. Jeg tror ikke, det er, fordi han er grillet. Åh. Jeg ser kattens borg. Hvor er den henne? Den er her. Kan du ikke se det? Det er sådan en katteting. Hvad skal det her? Ej, jeg kravler op på sofaen. Ej, prøv at se, der hænger en hamstermus. Man kan også spille mus. Man kan også spille mus herinde. Der hænger en hamstermus i en... Den er hængt i en snor. Rip, den er død. Der er et musehul herinde. Ja, det kan være. Det kan være, musen bor lækkert. Ligesom i toppen af jer. Der ligger penge herinde. Ey, du skal ikke have alle pengene. Jeg har kun 6 penge. 6 stykker guld. Du prøver lige, hva'? Jeg skærmer dig af. Nej, du er dum, det der, prøv at skærme af. Nu kom du foran. Nej, rib mig. Sådan der. Der er penge lige foran. Er vi ikke ude på badeværelse igen? Godt. Jeg har ikke særlig mange penge. Det er ikke penge, det her. Det er en gummi. Det er en badeværelse, mand. Helt ærligt. Skal vi kravle ned i toiletrullerne? Det kunne vi da godt. Er det sjovt? Er det sjovt, hvis man er hamster, er det så sjovt at være i en toiletrulle? Nej. Jeg tror faktisk, at det er sjovt for en hamster. Ikke for mig. Skal vi lige se? Den der gummian, den følger bare efter mig. Jeg har fået nogle flere. Husk, at du kan claime penge, når du har spillet.
Så hvis du trykker på missions, så kan du claim penge. Jeg har 16 guld nu. Ude i højre side, der hvor der står shop, hats og missions. Oh. Hvis du trykker på missions, så kan du så er der nogle af dem, der står claim, og så kan du claim dem. Så får du penge for os, bare for at spille. Så nu har jeg 16. Ej, det er altså helt seriøst, ikke? Jeg tror, at... Du må godt få de næste penge, jeg har kun 8. Hvordan kan du kun have 8? Vi har da spillet lige lang tid. Du kan da også tage den 10'er. Ja, du har flere penge end mig. Men det er, hvad er der sket her? Der ligger bare mad overalt. Kyllingen, eller anden, eller hvad det er, eller gåsen, den røg ud af køkkenet og ligger ned på gulvet. Ja, man kan komme ud af haven. Ja, det vil jeg godt. Ud af haven. Men det skal det jo. Men kom så. Du skal bare passe på nab. Ja, pas på katten derude. Jeg tror, katten er ude. Det ligner, at der har været en Tom og Jerry-kamp herinde. Okay, vi er snart... helt derovre. Hvordan kommer jeg derover? Der er en grill. Der er ild i komfuret. Hvordan kommer man derover? Og jeg tror, det er rimelig besværligt at komme derover. Hey, hamster. Det er ikke dig, Wolf. Det er en anden, der ligner dig. Jo, det er mig. Er det dig? Du skal ikke komme efter os, Jane, mine penge. Ja. Hvordan kommer vi derover? Man kan skubbe på ting til tingene. Det er nok derfor, der ligger så meget nede på gulvet. Der er folk, der har gået rundt og skubbet til tingene. Ha! Jeg vil rode lidt også. Nu skal du bare se her. Okay. Jeg sidder rimelig meget fast der. Sådan der. Jeg er oppe i pizzavakken imens. Farvel, Wolf. Kan man hoppe? Ja, men ikke så meget. Ja, man kan godt hoppe lidt. Jeg tror ikke, jeg kan hoppe ind over. Jeg går ind i ovnen, hvis jeg kan. Ja, det er en god idé. Et stykke grillet, Wolf. Altså, nogle gange så er det lidt bug, det her spil, så sidder man ligesom lidt fast nede i gulvet. Okay. Jeg røg igennem glasset. Nå, okay. Det er ikke helt perfekt lavet. Lad os tage ud i haven. Vi tager på en farlig mission ude i haven. Jeg tror, der må være meget guld derude. Ja, jeg har faktisk hørt, at katte godt kan lide pandaer. Ja, men nu er jeg jo ikke bare en panda. Jeg er jo Kung Fu Panda Hamster. Kung Fu Panda Hamster Svik. Der er jo den der... er det ikke den der film, hvor han kæmper mod sådan en kat-agtig skæbning? Det kan jo være, den kommer tilbage, Svik. Kat-agtig skæbning? Jeg tror, det er toeren. Jeg har set dem alle sammen. Også flere gange, faktisk. Jeg synes faktisk, de er ret fede Kung Fu Panda-filmer. Det er nogle af mine yndlingsfilm. Okay... Du skal ikke tage de der penge der. Det er mine. Flyt dig. Gip for pengene. Sådan der. Du kan hoppe op på grillen. Jeg vil godt se, om du kan blive grillet. Du tør ikke hoppe derned. Det er ikke for at lokke, men du tør ikke hoppe derned i grillkullene, Wolf. Nej, det tør jeg ikke. Kylling, mand. Kylling. Men jeg har fået øje på nogle flere penge. Man kan ikke engang ryge ned mellem de revner, altså. Altså, jeg bliver nødt til at se, når hamsterbord... Okay, vi skal have en rød hamsterbord, sådan der. Nej, vi skal ikke bruge penge på at købe en hamsterkugle, der er det. Okay. Vi er ude i græsset. Snigende sutsko her. Total parkour-kongen her. Sådan der. Nu har jeg også 18 penge. Nu tror jeg, vi har lige mange. Der er en kræsformaskine. Jeg er 8. Jamen, det er fordi, du ikke har taget den der med 10. Du kan sagtens tage den med 10. Har du set græsslåmaskinen, Wolf? Den er mega awesome. Jeg fik kun 5. 5? Jeg fik kun 5 med at spille for den der for 10 minutter. Okay. Mange fik du? 5 for 10 minutter, og så 45 minutter. Hvordan? Hvorfor har jeg? Jeg har da ikke spillet 45 minutter. Okay, det har jeg måske. Nej, det har jeg da ikke. Hvordan kan jeg spille længere tid end dig? Vi kan gå ind i spillet samtidig, gør vi ikke? Jeg har fundet et hul. Okay, det er der rimelig mange af i det her spil, tror jeg. Til gengæld er mine parkour-skills lige pludselig blevet virkelig dårlige. Men jeg synes, vi skulle der mødes... Der er bare sådan lidt muskler, penge. Vi skal mødes et eller andet sted. Hvor er du henne, Wolf? Og mad. Der er sådan en sandbakke, sådan en muldvarpeskud, tror jeg. Og så er der sådan en gang der ved siden af drivhuset med tomaterne. Kommer du lige op af dit hul? Ja, du er der. Stop bare der. Lad os mødes op ved indgangen til hullet. Og så siger vi farvel, fordi at klokken er mange, og vi er til fange, skulle jeg til at sige. Vi skal til at slutte videoen. Tusind tak, fordi jeg kiggede med. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt, at det ikke var Magnus, men en anden, jeg havde med i videoen i dag.
smadre like-knappen, hvis I godt kunne lide spillet. Jeg ved ikke rigtigt, om der er ret meget mere i det andet. Vi kunne selvfølgelig prøve at spille som kat. Ja, det kunne måske være lidt sjovt. Smadre like-knappen, yep, hvis I gerne vil se, at jeg spiller som kat, og Wolf han er med som hamster, og så spiser jeg ham. Det går jeg mega awesome. Det må du ikke. Ellers må I bare have en rigtig god dag. Og tusind tak, fordi du gad at være med, Wolf. Pas godt på jer selv, ja, og vi ses. Det var så lidt. Ses. Hey. Måske.